Så. Ja. Hej og velkommen til endnu et Let's Play, hvor vi nu spiller en adventure map kaldt Sea of the Fire, eller hvad fanden? Sea of the Flame. The Sea of Flame. Og vi har en gæstestjerne her, og det er Christian. Hej. Ja, Skal vi så bare se at komme i gang, eller hvad? jo. Du starter ud, Niklas. Hvad tror I, der sker, hvis man... Det ved jeg ikke, du må godt prøve. Welcome Jeg gør. to the super hostile at the Sea of Flame. Version hard mode. Yay! X-Men welcome to die. Videre. Kom her. Kiste. Min. Okay, vi tager det så seriøst, som vi kan. Okay. Og det var Okay. seriøst ment. Lol. Jeg fik en shit. Pro tip. Lava can hurt you. Science. Hvor skal vi hen? Altså? Ej. Det ved jeg ikke. Christian han tror det var dejligt at have et lille bad. Ja. Han kommer nok igen. Wow. Jeg lægger ret meget i. Hvor skal man hen? Hvor Jeg skal man kan hen, skal gå. man så? Hvad? Kan du gå? Men there used to be a gas spawner here, but it was too glitchy. You got lucky, punk. Nej, jeg kan ikke gå. Han har en syg humor om der. Mossy Cobblestone. Er det ikke noget med, at de markerer mob spawners? Hvad står der på den? I wonder if mossy cobblestone marks special areas. Ja, pas lige på, genstarte mig. det kan være et rabbit hole, mener jeg det var. If you hold gravel in your hand, lava won't hurt you. Try it out, it's awesome. Du starter. Hvad mener han med det? det ved jeg ikke. Så man bare tage noget gravel? Nej, lad være med at have været. Vent lige. Men jeg havde sådan noget her. En eller anden kom lige at tage min stik. Jeg kan ikke. Ja. What the fuck, vores træ? Nå, her Niklas. Mit tastatur Nej. er dødt. Jo, jeg fik den. Nej! I fejler godt nok. Jeg kan ikke gå. Christian, Skal mod lavaen. det har jeg ikke man gøre. Nej! Skal mod lavaen. Jeg kan stadig It looks like this island is formed from volcanism. You won't live long or prosper. Haha, vulkan joke. Haha. Man kan ikke hoppe derhen, man kan ikke. Jo, man kan godt. Er du død? Nej, jeg er ikke. Ja. Det er den næsten sidste. Jeg prøver lige at se, om man du kan jo skal- ikke hoppe derhen. Det er det. Rabbit hole. Jeg fandt en rabbit hole. Det kan godt være, men man kan ikke hoppe derhen. Mit tastatur det vil pisses. Lær det. Tacos are delicious. Der er også cobblestone her også. Der er en ø derude. Woo! Og der er en ø deroppe. Woo! Du kan ikke komme tilbage, mand. Det er ikke sjovt. Det er sjovt. kan du ikke koppe der? Jeg kommer ud med en blok. Hvor er det? There is more than one way to get saplings and grass. Der er et skelet lige nede under dig. Ikke mere. Well, there's more than one way to get saplings and grass. Hvad? Er det det? Bogmil. Ja, vi ser Niklas. Jeg må ikke dø. Hvor langt er der nede her? Er det okay, at jeg lige genstarter? Genstarter. Computeren. Ja. Kan du ikke bare tage stikket ud af? Nej, jeg er død. Wow. Okay. Rabbit hole. Nick, jeg har fundet
Hey, der er en kiste her. Ja, imens Christian han prøver at få det der pis der til vi... Wow! Der er jord! Hvor er du henne? Et sted... Jeg har 2... Niklas, jeg har det eneste træ i hele banen. Skal du ikke gøre noget dumt? Det tror jeg kunne. Wow! Der er så meget en spawn dernede. Der er helt vildt mange... What the fuck? Oh my. Nick, Ja, der er en spawner, prøv lige at tjekke om der er et rabbit hole eller et eller andet. Hvor kommer de ud hen? Der er rabbit hole nummer 1 herovre. Hvor? Det gør jeg helt vildt, jeg lægger, at det bare bliver spawnet. Okay. Ses, Niklas. Oh shit. Jeg går ikke, jeg går ikke dernede. Jeg har det eneste træ. Ser det ud til, at I går godt lige nu? Der er et par creepers. Mads, din abe. Hvad? Der er diamant. Min fejl. Har jeg fundet diamant? Ja, der er mobspawner. Har jeg fundet diamant? Jeg har en kiste eller noget ved siden af mobspawner. Pisse, sgu selv gået ned. Godt. Au. Jeg kan ikke komme op igen. Dammit. Jeg lægger ultra meget lige nu. Wow. Vi skal have fundet et eller andet sted at bygge et hus. Må man gerne bygge med ting? Nej. Det må du Må man ikke. ikke? Mads, du må hjælpe mig, mand. Det går da godt dernede. Jeg synes, vi skal bygge vores hus lige her, fordi det... Jamen, du kommer herned, Mads. Okay, jeg sætter lige en... Private chest. Der er 400 milliarder. Shit, jeg vil ikke dø. Jeg kommer, Niklas. Jeg voldnakker dem. Jeg kommer. Booyaka. 6, 1, 9, hey. Booyaka. Hey, der er en monster spawner. Tillykke. Sometimes you really do Oh, dammit. luck and get free stuff. Hey, dude. Er der nogen, der har noget lys? Nej. Okay, fordi... Oh, shit! Det skulle jeg ikke have gjort! Du løste ikke lige til en TV. Jo, hallo. Wow, Oh. det var mange creepers. Er der nogen, der er med på at bygge vores hus lige nu? Kan vi ikke bare komme op af det? Gider ikke lige at komme op af det der, og så... For det må jeg! Fuck! Nej! What the fuck? Hvad What gælder the... det om? Egentlig. Jeg ved sgu da ikke, hvor man kommer op. Holy you beep, man. Hjælp mig. Jeg stod sådan cirka 3 Jeg lige har taget tingene i kisten. Jeg har fået iron armor og alt muligt. Kom her, jeg går op. Vi har fundet en rabbit hole. Der er meget clay. Der er mega meget clay, mand. Mega meget clay. Hvorhenne? Der er en slags chunky... nu gik det væk. Jeg kan stoppe til det. Woo! Haha, vi mangler lys. Hey Mads, jeg fandt en, rabbit hole. Det er med at gå ned i det. Er der givet ikke alle sammen lige at komme op af det der? Har du ikke noget... Kom derhen, hvor man kom ned i det, Niklas. Du ved ikke, hvor er man. Jeg står og tager ting fra kister.
Det er flot. Så dør du garanteret lige om lidt, og så mister vi alle tingene. Jeg er et OP. Ja. Jeg har TNT og Netherrack. No worries. Mand. I got a problem. Hvordan kommer man op? Ja. Kom så. Kom så. Vi dø, hva'? Vi dø. Har jeg jo selv. Ja, men jeg har gravel. Altså. Jeg går bare rundt og tager den ting fra kisterne, mand. Ja. Så går jeg. Vi har et problem over på landjorden. Det er net. Fuck. Jeg har det eneste jord. I hele banen. Det er sygt godt. Det eneste. Ja, det er helt eneste. Det graver mig ud, okay? Jeg kan se dig, Christian. Jeg graver mig. Hjælp mig lige. Jeg kan se dit navn. Det ender med at springe helt banen i luften med hjælp af det her, mand. Ja, det må man godt bruge det der hule, man får og sådan noget til at komme op af. Ja. Okay, så. Der er allerede gået 11 minutter. Holy bip. Christian, kom herover. Eller... Det er så ikke ekstra Ja, det jeg graver mig op, jeg er ligeglad. Jeg gør det, Niklas. Men hello. Vi har... Kavbunker. Ja, der røg vi. Hallo, jeg tror egentlig, jeg kommer til at grave mig op i lavaen. Gør det, Niklas. Nej, jeg har så mange ting. Wow! Nej! Hey, der er obsidian under banen. Sej. Jeg har lige fået så mange ting, mand. No. Jeg kan godt forstå, hvor mange spiders og sådan ting der er. Hey! Jeg ved sgu ikke, hvor udgangen er, mand. Vi har seriøst et problem, vi har. Ja. Christian, vi går ned og nakker alting. Jeg må lige... Kom nu. Jeg får med efter mig. Ja. Så. Jeg tror bare, jeg bliver her. Jeg tror, vi stopper for episoden her, og så vi recorder videre bagefter. Det er alligevel også ved, hvor det... Den er på 13 minutter. Der er kist. Nå. Tak fordi I så med. Og vi ses næste gang. Hej hej.